Hej, jeg hedder Asmus, og i dag der vil jeg vise jer, hvordan man eksporterer lynhurtige tilbudslister fra sit Revit-projekt direkte ud til Excel. Det første, jeg vil gøre, det er at logge ind på mit system. Her der vælger jeg først en sag, og det gør jeg fra mit projekt. Og der har jeg lavet en lille sag, der hedder Webinar, som er en demosag, jeg har importeret fra min Revit-projekt. Og her kan jeg fx se de tage, der er inkluderet i projektet. Jeg folder dem op igen, og nu vil jeg gerne have eksporteret de her bygningsdele til en tilbudsliste. Derfor går jeg ned i Tenderlist og trykker. Her i Tenderlist der har jeg forberedt en lille tilbudsliste, der hedder Hoveden til pris. Det er egentlig ret enkelt. Man har fire forskellige steps, man skal igennem. Det første er, at man tilføjer de statusering, man gerne vil have på sin tilbudsliste. Single betyder en samlet opsummering af alle tilbudslistens poster. Og multiple, det betyder, at du har flere forskellige opsummeringer af tilbudslisten poster, f.eks. ved en fagenterpris. Og generate front page betyder, at du genererer en forside, hvor du får en opsummering. Det kunne f.eks. også være, at man vil have den på de enkelte fagenterpriser. Hvis man havde det, så skulle du altså vælge multiple. I det her tilfælde har jeg valgt en single. Det næste er de forskellige parametre, du sorterer din tilbudsliste på. Det er enterprise, arbejdsbeskrivelse og type navn. Når det er gjort, så kan du flytte rundt på dem. Alt efter hvilken sortering du ønsker. Så har vi en sample page, og det er egentlig her, at vi summerer vores side op. Så du kan få samlet de forskellige bygningsdele, f.eks. ved en tømmer, kan du få samlet vinduer, tage, gulve osv. Så du får en delsummering på de enkle bygningsdelsområder. Her kan I så se, at hvis jeg switcher mellem generate front page, så skifter det også over til højre i min visning. Så er der i step 2, hvor jeg kan vælge, hvad for nogle søjler jeg vil vise på mit Excel-ark. Så jeg kan vælge forskellige informationer, jeg vil have puttet på. Så det kunne være måleregel, eller det kunne være diameteren, eller det kunne være noget helt tredje, jeg gerne vil have præsenteret på min tilbudsliste. Jeg kan flytte den rundt, som jeg har lyst. Jeg sletter den, for jeg er godt tilfreds med det, der så ud. Efterfølgende kan jeg se enterprise, arbejdsbeskrivelse og typenavn, og det positionsnummer, eller den sortering, som der er valgt. Hvis jeg klikker Use Quantities af, så kommer tilbudslisten ud med mængder, og hvis der ikke er flueben i det felt, så kommer den ud uden mængder. Det næste jeg gør, er at trykke ind på Project, og her har jeg altså informationerne fra min projektoprettelse stående. Så det er normalt adresse, navn, sagsnummer og hvad der ellers er oplysninger. Og det kan man vælge at få vist på sin forside på tilbudslisten. Til sidst så går jeg ind på min frontpage, for det har jeg valgt, der skulle være på mit projekt. Og her kan jeg se tilbudslistens navn. Der står hoveden til pris. Jeg kan se, at det er det samme, som den hedder. Og jeg kan altså se mit momsprocent. Jeg kan se, hvilken valuta, der er valgt. Og jeg kan se, der er tilføjet en celle, tekstcelle, som hedder forbehold. Og den kan jeg altså vælge at få inkluderet eller tage fra. Som I kan se, så er den, har den indflydelse på visningen over til højre. Jeg kan rette i teksten, så jeg har behov for det, men jeg synes egentlig, den er ganske fin. Så jeg går videre. Og nu går jeg ind og trykker Save, hvis jeg vil gemme den som en template. Ellers så trykker jeg bare Generate. Og det der så sker, det er, at der bliver genereret en Excel-fil. Her kan jeg altså se de forbehold, jeg har indtastet. Og hvis jeg går over til mine entrepriser, vil jeg kunne se for eksempel tømmerentreprisen og de poster, der kommer fra mit projekt. Så det er altså bygningsdelen fra Revit, der er blevet eksporteret til et Excel-ark. Her kan man bede sin entreprenør om at indskrive de priser, man ønsker at få specificeret. Og det er altså tilbudslistens mængder, der bliver ganget op med den pris. Og til sidst så får man en samlet sum på den enkelte. Og det bliver altså opsummeret på forsiden, hvor man kan se den samlede projektsum. Det var alt, hvad jeg havde valgt at vise i dag. Det var mængderne fra Revit, der blev eksporteret som mængder til en tilbudsliste, hvor man kan indskrive priserne direkte fra Azure Collab. Hvis I har interesse i at høre mere om projektet, er I meget velkommen til at kontakte mig. Jeg hedder Asmus, og I kan finde mine kontaktoplysninger på azuresystem.dk. Tak fordi I så med.